Hey YouTube! Okay, William, Hey YouTube. han er i baggrunden. Og jeg spiller Jeg spiller Mons. Counter-Strike i dag. Ja, det gør han. Men jeg spiller Modern Warfare. Og jeg spiller bare lige lidt Special Ops, og så kan jeg altid spille lidt andet. Sidder og leger med sådan en mærkelig finger. Survival. Hostiles approaching your location. Survive. Dig in and use all available resources. Yeah, det er flot, kasser. Nej. What the? What the? Han lagger sgu da helt vildt, eller så lagger jeg bare. Hvad fanden trykker jeg lige på der? Seriøst, men hvor er det dårligt. Bang, bang, bang. Bang, bang. Bare sjov. Det gør jeg nu. Weapons armory is online. Ammo and weapons upgrades are available. Timo. Find alle våben, der. Wow, det laggede. Jeg vil lige gemme alle dem her, som ikke har nogen våben. Filmer lige nu, Marks, bare så ved. Luk lige døren. Contacts inbound. No, I want to. No. Bare det er fandme pinligt nu. Equipment armory online. You now have access to explosives and armor upgrades. Thermal scans show attack dogs in your area. Справа, справа! Невозможно пройти! Air support is available for tasking.
forces inbound. Get ready. Hi, aircraft. Ай, Борис. Jeg har været død der. Ikke det bedste punkt. Nej, men anyway. Fleer is picking up heat signatures headed your way. Over. Nej, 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 nej. Ham dårlig, man. They're done. Good work, gentlemen. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Kom on, baby. Okay, jeg tror, du fandme ved. Jeg hader X-Game.